Ja, er vi ved at være online igen? Ja, vi er online igen. That's great. Og jamen, velkommen tilbage, guys. Husk at trykke F5 på jeres side, så der I kan få refreshed. Ja, som sagt, så er det stadigvæk Hjort og mig, der er i jeres, hvad kan man sige, in your face. Og vi skal til at se Horsens imod Singularity her lige om lidt. Og imens Hjort har lige får lært nogle tekniske ting, så kan jeg egentlig godt måske sige go til holdet, at de gerne vil starte den her tænkning. Det er der ikke noget, man for. Kaster sig være forklaret. Og jeg vil egentlig bare sige velkommen til. Det er rigtig dejligt at se så mange ude allerede. Jeg kan man sige så tidligt ind på stream. Klokken er kun 13 minutter over 19. Så, og selvom der har været lidt IT-problemer, så er det jo dejligt at have jer stadigvæk. Det bliver en spændende kamp. Det er en kamp, hvor Horsens ligger på tredjepladsen lige nu, og faktisk vist overraskende momentum ved at slå nogle gode hold her på det seneste. Vi har haft... skal vi lige se her, hvor vi har den her tabel hen. Det her. Horsens har faktisk vundet over mod, hvad hedder det, Serbi Esport, og de har taget et game fra, hvad hedder det, Solidarity Esport fra sidste uge af, hvilket betyder, at de er på 7 point. Og alt imens jeg har plap og løs, så er det, vi er gået ind i Champions Selection, og det bliver rigtig spændende at se, hvad for nogle bands, der kommer. Og det skal ikke undre mig, at vi kommer til at se nogle jungle bands. Nej. Nu må det glæder mig til at se dine predictions her. Jeg skal lige have scoren dig til. Du sidder lidt sjovt her. Det gør jeg bare. Ja, men det er... men ja, vi ser to bands allerede nu. Talia, at hvad kan man sige, fra uge 1 af, der var det, man så Raxxon. Der så man ham på Talia udspille en Galio midlane på den her top 5 ugentlige clips. Så hvis der er, I ikke har set det endnu, så gå ind og se det. Det er en champion, han er virkelig dygtig på. Så jeg generelt begynder at blive et banworth igen, på grund af, at der er så meget playmaking potential i det. Vi så Vivi fuldstændig demonstrere magtpræstation på Zoe i sidste uge, og var med til at få Supernova tilbage på sporet imod Serbi e-sport. Så der er store muligheder på de champions. Som Kenski er god mening, hvor det er, at han kan tage en AD carry ud af spillet, og sørge for egentlig at pile for, at han deciderer carry i teamfight, så han kan egentlig gøre rigtig meget. Sire as well. Og så er det, jeg sagde det lige før med hensyn til Kritz, han har spillet rigtig meget Warwick, og det gør, at de faktisk egentlig respektbander den allerede nu. Og Warwick har generelt fået sådan det, der kaldes en, hvad hedder det, en passive buff, eller hvad kan man sige, unprevented buff. Fordi at han ikke blev rørt på, men de andre junglers er blevet nerfed, så er han egentlig kom længere frem. Jamen. Og så ser vi det her Olaf pick her, og det er jo det, vi snakkede om, at junglematerne lader lidt om. Olaf er jo egentlig en af de stærke junglers, Mathias. Ja, men... Det er sådan lige med Warwick, så tror du, vi får ham at se. Altså, det er altså en af de der junglers, der er lidt funky i de abilities, de nogle gange har. Ja, men altså, jeg regner stærkt med, når Kritz har været helt op at spille 79 games og har 68 winmate med Warwick, så er det jo tegn på, at han rigtig gerne vil bevise sit stærke champion. Det er jo lidt ligesom, vi snakker omkring Katarina på Alec, ikke? Altså, de har nogle 90 champions her i LCD. Som mange folk ikke har ellers. Kaelin blev picked up med hensyn til Menjai. Menjai har tidligere spillet rigtig meget Kaelin i LCD. Og det er gået så lidt op og ned. Jeg mener faktisk imod Good Game Esport, der spiller han Kaelin de sidste to games, og de tabte begge games. Og det er uden, I skal holde mig ved det, så mener jeg, at det var den serie i hvert fald. Men det er ikke for at sige, at hvad hedder det, Menjai, han er dårlig på Kaelin, men det er generelt statistisk set, så er det, Kaelin har en meget svær midgame lige nu. Og det betyder, at når det er, hun skal bygge anden til tredje til fjerde item, så er det, hun giver mindre damage end andre AD carries. Ja. Såsom Varus, som Horsens de har picket op. Ja, men der, Varus skal jo kun have et item, og så shiner han ind til Kaelin sidder på de her fire items, som du snakker om. Og med de champions, som vi ser her, så er det en Olaf, det er en Taric, det er nogen, der kommer til at sidde på armor. Og det vil sige, at Kaelin skal som minimum have fire items i det her game her. Det vil sige, at vi skal simpelthen også have Lars Westphal på bordet, inden at der bliver lavet noget skade fra hende af. Så spørgsmålet er, om de kan holde så sunde og friske, indtil de når til det punkt, at hun egentlig begynder at banke ind på tavlen. Ja, netop, og det er faktisk rigtig godt at, hvad kan man ikke sige, form for adjustment, men Taric passer rigtig godt til Olaf. Ja. Fordi hvis Olaf får en ultimate på for Taric, jeg kan han bare gå, hvad hedder det, jeg skulle lige sige body bananas, men han kan gå fuldstændig bananas på Caitlyn på backline, og så lige meget om du har en Alistar i det her Pedersens vedkommende, eller en Science Ultimate, Olaf han kan bare få lov til at gøre meget. Og hvis det er, at de faktisk kommer til at picke en toplaner her, en tank toplaner, så er det jo Olaf egentlig kan gå lidt mere, hvad kan man sige, damage style, og sørge for måske at køre sådan et bruiser build med eventuelt Frozen Malik eller Black Cleaver.
hvor det er, han kommer til at deal lidt mere damage. Men det er lidt over mere mod sjældenheder, men der er muligheder for det i hvert fald. Ja. Jamen, hvad det hedder... Nu nævnte du det her Olaf-Tarik-kombo her. Jeg kan godt se styrken i det. Han kommer ind og får noget utility fra det her stun, der kommer fra Tarik af. Plus at den får den udødelige her. Det, der har været med Skarner, han bliver stadig spillet. Men når du så kommer ud i det her midgame her, Skarner har nogle gange lidt svært ved at komme ind. Altså, fordi han kan ikke... Han er ikke en rigtig frontline. Han vinder og picker target off. Han kan ikke skade noget, når det endelig er, han laver det her ulti her. Og det vil så sige, at hvis du er langt nok inde i spillet, og rammer late game, jamen så kan Skarner faktisk ikke få lov til at engage mere. Udover du virkelig laver den dyre, hvor han flash engager her, og så forsøger at lave et pick off. Og mod Olaf, han løber bare ned ad motorvejen. Ja, netop. Og jeg er helt enig, Mathias. Og det er lidt sjovt, at de egentlig respekterer Skarner så meget, som det er, de banner det. For jeg mener egentlig, når du har en Taric, når du har en Varus, og du har en Olaf, at man kan egentlig holde sådan en Skarner væk. Men nu er Zac åben. Ja. Og det betyder jo egentlig, at Zac kan komme helt ind på backline. Og rolighed er jo faktisk kendt for at være den her slags ganker jungle. Forstået på den måde, eller ganker jungle, hvor han rigtig gerne vil sætte sin laners foran, hvor han kan trække sig lidt mere tilbage og farme og holde, hvad kan man sige, vision control. Og det betyder jo også, at Zac, det er en ideel champion for ham, hvor han kan jump for long range af og komme ind på backline. Og det giver jo egentlig på nogen måde bekymret miner, hvis det er, at Fordios, han skal spille Varus her, ikke? At Zac kan komme ind, Alistar kan komme ind, og nu Sion også. Så det er spændende. Og jeg elsker det her pick-up med hensyn til Fiora. At de pukker en hyper-carry top-laner derop imod en Sion. Det er svært i de første 11 levels. Men stille og roligt, så vil Fiora egentlig komme til at være den her potentielle threat på, igen på backline, ikke? At med det samme, Zac kan jumpe ind. Så er det, de skal forvente, at der er to sure mennesker, der går ind på Caitlyn, ikke på backline. Ja, men altså, jeg elsker det her, de er i gang med Horsens her. Fordi at kommer de ud på mere end små 25 minutter, og de ikke er sat mere end 2-3.000 guld bagud Horsens, jamen så har de altså et team, der bare bliver ved med at scale helt ind til i morgen, altså. Og der er altså vanvittigt meget skade og split push potential her. Nu tager de altså casual. Jeg var lidt bange for, at de kom til at mangle damage på Singularity her, men altså, de fuldlænder det her lineup med en casual. Ja, og hvad er det, der gør så, at casual peger så special, at jeg sidder nærmest og siger wow over det? Jamen, hun leverer jo noget af det højeste damage output, når det kommer til DPS. Altså, hun har en stabil DPS, det vil sige, at hendes vette damage curve, den holder altså bare op i toppen hele tiden. Og selvom du egentlig misser noget dot damage, jamen, så kan hun vælge at brænde sit mana af, og så alligevel få okay damage ud. Og det der med Caitlyn her, jamen hun er altså lidt sløv, de her første to items her. Men de har altså også vanvittigt meget skade på Horsens Esport, det må vi altså ikke tage fra dem. Og hvis vi har Fjore på Viggo Mobsen her, han faktisk kommer til at stikke af, så skal de altså til at adapte lidt i deres playstyle. Så de skal altså være proaktive, Singularity her. I hvert fald første 10 minutter her, og simpelthen ikke kan få snowball, det er lead. Ja, netop, og hvis der vi så kigger lidt på de stærke, hvad kan vi sige, pros og cons med hensyn til begge lineups, så hvad kan vi så sige omkring Horsens lineup, både det gode ved det, og det de skal spille op af, men også det de skal passe på, Mathias. Hvad kan vi gøre, hvad kan vi sige omkring Horsens lineup? Jamen, de har vanvittigt meget damage, og de har et rigtig, rigtig godt late game. Det hvor de lige skal tage i mente, det er altså, at det bliver måske svært at peel, for deres Varus, du sidder og tænker, nej, de har en Taric, ja, men som en ADC har du ikke mere end 1400-1500 HP, når de rammer det her midgame, og det er uden resistance, stort set. Så inden at Taric ulti er poppet her, jamen så kan Varus altså godt falde til jorden her, hvis han er blevet ramt af en Sion, Casio, eller en Zac, for den sags skyld. Så de vil gerne, ud over det her early game, uden at dø, komme ind og begynde at lave den her 4-1, hvor de måske står fire mand, 4 mod 4, og kigger på hinanden i midten. Og så skal de egentlig have det her Azir ulti, Shirima Wall, hvor at det er det, de skal bruge til at zone med. For ellers så har de altså ingenting. Olaf kan ikke zone, udover han bare løber ind på backline. Så er der Taric stun, og et Varus stun, men altså hvis du har en Zac eller en Zarn, der løber ned, så er det fuldstændig ligegyldigt. Så det er det, de skal passe på. Det er de her engages her. De vil spille det langsomt. Og så plejer Silent Press med Fjord. Så har vi Singularity. Hvad tænker du?
Jamen, hvis jeg kan lave til tech, er i hvert fald det er brute force, ikke? Altså, de skal fremover stepperne. Forstå på den måde, hvis de får det her steady laning phase, hvor de stille og roligt får lov til at scale ind mod midgame, især midgame med både en Cassiopeia og Sion. Især Sion's tanky stats er jo er helt enormt stadigvæk. Han har fået et lille nerf i sidste patch, men det er jo ikke nok til, at han har jo med sin, hvad den hedder, Ori. Hvis der man putter den mastery på, så har han så meget både wave clear, men også damage, som Fiora kommer til at have det meget svært op top lane. Jeg ser en Singularity have draftet en rigtig god combo, men jeg har sådan et tanke tilbage mod, Good Game Esport, hvor Singularity egentlig kørte lidt af det samme combo med Taric på Pedersen, ikke? Altså en tank i en, der skal sørge for at lave et stun, et playmaking stun. Men i sidste ende, der var det Singularity, de havde problemer. De havde også Finn på i den kamp der. Men igen, de havde store problemer med at finde ud af, hvordan de skulle spille rundt om deres combo. Har de fundet ud af det i løbet af 2 uger scrims? Det må vi se. I hvert fald i Nordic League, der spiller de altså rigtig fint endnu. Så det bliver meget spændende at se. Men hvis det er, at Horsens de kommer foran til at starte med, kan det her game godt gå hen og blive meget svært for Singularity. For en Azir, for en Varus og en Fiora, det kan godt gå hen og blive body bananas. Ja, og de vil altså ikke helt ud og teamfight så meget, Horsens Esport her, så de skal altså sænke det her spil rigtig meget. Men nu ser det ud til, at vi får lov til at så småt begynde at load gamet her. Men de skal altså være proaktive, Singularity, de skal ud over stepperne. De skal have fundet indgangsvinklen til at få pillet det her Horsens hold fra hinanden. Ja, og jeg havde lidt internet lag her, og det håber jeg ikke kommer til at fortsætte vores bad curse med hensyn til IT-problemer. Men jeg vil egentlig bare sige, guys, velkommen til. Hvis de første tune ind nu, så er det Horsens imod Singularity. Hvis de otter, sørg for lige chatten og henvis til, hvad I tror. Hashtag HA, hvis de tror, at Horsens Esport har draftet den bedste combo, eller vinde den her kamp. Eller hashtag SNG, hvis I tror, at Singularity og Menjai og Company vil vinde den her kamp. Mathias og jeg, vi er i hvert fald meget spændt på at se, om Horsens de kan leve op til den her topspot, som de har lige nu, eller om de er en fluke. Ej, men jeg håber virkelig, at de går ud og tager et game som minimum i den her series her. Det håber jeg virkelig, at Horsens gør. Det kunne virkelig være et frisk pust til toppen her. Jamen, det kunne også. Jeg har jo også lidt i både basketball og lidt i... Nu er jeg meget basketballinteresseret. Og jeg elsker det her med, at nu er jeg stor Cleveland-fan, men de er ikke med i toppen lige nu over i Western Conference. De ligger på en fjerdeplads i ligaen, og det synes jeg er fedt, fordi så er sådan nogle som Toronto Raptors og nogle andre hold, der er i toppen, hvor man skal holde øje med dem og kigge på deres stærke sider. Og det er jo lidt det samme Horsens her, ikke? At hvis de kommer med op i toppen, og så er det hold som Roligan bliver ved med at være under den, så er det jo meget spændende at se, hvad det er Horsens, de går bedre end Roligan. Så jeg synes, det er helt klart et muligt frisk pus, hvis Horsens de er med i toppen. Så selvfølgelig kan vi godt have en, et ønske om, at sådan nogle hold som Horsens de kommer op, men rent teammæssigt, Mathias, hvem tror vi så, der vinder af de her to kombos? Ja, det må være Singularity. Ja. Altså, sådan som de har performet det sidste halve år. Nu er det selvfølgelig et stort set helt nyt lineup. Der er altså kun rolighed tilbage, men altså, det er velkendte spillere, vi har. Vi har Menjai, vi har Pedersen fra... Det er gode gamle Eastern Vikings. Vi har Rolighed, som egentlig var oprindeligt fra det sidste lineup her. Og så har vi Raxon, som har været rundt på et par gode hold her i Danmark også. Ja, netop. Og det er jo faktisk, hvis der man sådan ikke kigger på det, så er det jo, at Raxon, han er jo egentlig en midlaner, der er ung. Han er jo egentlig det, man kalder et ung talent her i Danmark. Og hvis det ikke husker forkert, så er det, han lige er fyldt 17 eller sådan noget. Nej, det gør han til mig. Det gør han til mig endda, ikke? Altså, det er jo bare tegn på, at han er jo rigtig ung, og det er jo, han er jo ikke engang LCS age enough. Og det er jo egentlig spændende at se, hvordan man gør det. I hvert fald en god start fra begge junglers. De starter på, Zach starter på Raptors og går op og tager sin rød, og så har vi Olaf, der har taget Grump og Blue. Og det betyder jo så, at de to, de muligvis kan komme til at fight enten nede i botlane eller nede omkring midlane. Så er det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Lidt frem og tilbage på op toplane, som vi snakker om. Science E er jo vanvittigt stærk early game, hvis det er, du bare prøver at ramme Fjord med en minion. Som I kan se nu, prøver at sætte op med hans Q. Og det gør altså, der er mange muligheder her for Science her. Men ellers så går det stille og roligt. Sack på blue buff og Olaf blev ikke spottet dengang, at Raxon var ude og putte hans ward på. Så det er stadigvæk,
Frog of War tæller i hvert fald i favør til, til begge teams lige nu. De ved ikke, hvor der modstanders jungler er startet hen. Så det kan blive ren kaos i level 3 her lige om ja, og det er jo super fedt med Tracker's Knife at runde tilbage igen her. Altså, det er en kunst at være support. Og den er altså kun blevet større nu her. Og det, jeg vil sige, det er ikke fordi, der har været så sindssygt meget genialitet fra de supports, jeg har set på højeste niveau nu i forhold til at komme ind og sætte noget ekstra vision. Nej. Vi ser i hvert fald Olaf komme hernede, botlane. Ja, Mindy er i problemer. Og putter en økse på Mindy, der er stun på Pedersen her. Vi ser også Zack komme med, og Sir kommer fra River af. Får de også stun her, kritser rimelig low her på Olaf. I sidste ende kommer Mikma og hjælper op på det, og en meget, meget stærk start her. Nu kommer Kasupaya og følger op på det, og det ser ud til rolighed rimelig low. Nødt til at flaske tilbage her, Mikma, og ind i en 4v4 fight allerede efter 3,5 minutter. Sikke en start, vi får her, men ikke nogen kills til nogen af siderne, kun nogle summoners, der blev poppet. Sikke en fight. Ja, jeg tror egentlig, at Horsens er ret godt tilfreds med at slippe afsted med livet i behold. Her Minjai har måske problemer her. Ja, et lille stun trade her, får det at så low på mana, så det er lidt svært at hvad kan man sige, trade videre på den. Men i hvert fald, det lover godt for den her serie, at de allerede nu begynder at roam ned og prøve at se, om de kan få hinandens hvad kan man sige, playmaking tanker væk. Men lige nu er det Singularity i stor tæte nede på botlane. Ja. Især på grund af, at Fordios ingen mana har. Det brugte han alt på her før. Ja. Jeg kan ikke lide det, sådan her playstation. Han viser lige, hvordan man spiller Taric her. Men ja, den her Alistar er altid et problem at være alene mod her. Det er simpelthen noget af det værste her. Nu ser vi altså, Linus også måske være i problemer her. Kids, han løber i hvert fald. Han har altså allerede blevet flash. Jeg tror altså, det måske kunne gå ind og blive problematisk for lineups. Det er first blood til Horsens Esport, og det går til Kritz, og Kritz går egentlig bare direkte op via en ward faktisk. Så det til start med, går det egentlig bare op og rammer en økse på lineups. Og får et kill her til start med. Rigtig godt spillet af Horsens, og det viser jo egentlig bare, at lidt det, vi snakker om i... Prøv lige holde øje med Tia nu her. Det er altså en... Mikma bliver ramt af Alistar knock up, og det betyder, at han er i store problemer lige nu. Og det her kill går til rolighed. Sikke player Pedersen her. Rummer ind midlane og får sat tingene i gang her for den her Rexon her. Det store danske talent i midlane. Ja, men jeg vil så også give den til Mikma. Hans sidesteps var altså enorme. Det kræver altså noget. Han dodger faktisk det hele. Det var egentlig kun fire, der er den her passive stun her, der kommer fra Alistar, hans stun. Hvis han ikke var connected, så var han altså sluppet afsted med livet i behold. Ja, han var tæt på at bruge Serima Shuffle for at komme væk, men man kan i hvert fald sige, at det var tæt på at lykkes, men bare bedre spil af Singularity. Godt, hvad kan man sige, counterplay efter det her gank op top lane, og man må egentlig... Man troede lige, at Horsens, nu var de sat tæten i gang, men det betyder også, at Singularity, de er klassehold, at de tør at lade deres support roam, selvom at det er en Caitlyn, de har botlane, som har en stærk landing phase, og vil rigtig gerne vinde en landing phase, for at have, hvad kan man sige, et stærkere eller hurtigere buy til nummer 2 item. Jamen, ved du hvorfor? Det er fordi, at Singularity leger det den der leg der, hvis du skal have tre ting med ud på noget ø, her, nu ser vi måske, at Mikman er et problem her, men den her leg med tre ting ud på noget ø, og den ene, det er en Mindy. Altså, de har bare efterladt ham ude på øen, og så siger vi, jamen, du får ikke noget med, du skal bare overleve. Og så skal vi altså Rexon i gang, for han skal altså carry os fra øl til midgame her. Og så må du altså bare få det farm, du kan få. Og så skal du nok stemme ind om kvarter 20 minutter her. Nu ser vi altså det her engage her igen. Det ligger altså tre mand op til, og... Ja, og Alistar, han er Hectix Flash. Det er ikke lige noget, han starter her ned omkring map til jungle, men han er hurtigt pengt ud af Tark og Company. Men igen, han holder pressured inden omkring midlane, og det betyder, at Rexon kan få lov til bare at stille roligt putte af på minions og retain hans mana og sørge for at få tier stacks. Altså, i sidste ende det her er jo, det er jo fornuftige ting. Og vi ser en i rolighed komme ind her. Interrupter ind i Mikma her. Rolighed blev skubbet under turret, flasher tilbage, og det ser ud til, det igen er en død Mikma. Super godt spillet af rolighed og Rexon her. Det ser ud som om, de har fundet måden at engage på ham. Altså, han får svært ved at få lagt noget vision op her, ser vi altså. Det var lige før, at Kritz havde overvejet at gå på den her. En Cassiopeia, men han ved også, at Cassiopeia har flash. Vi ser i hvert fald en stærk rolighed, der udnytter det, som han også er kendt for i vores liga. Det her med, at han tør engage, og han tør også at gank. Og nu ser vi Pedersen måske i problemer.
Ej, det var og rigtig godt, den, sig selv væk. Ej, det var rimelig godt, den der headbutt der, den sad lige sådan, ja, som skulle sidde. Lars Sæk, han... Jeg synes også egentlig, at... Jeg synes egentlig, Menjai og Pedersen har siden Eastern Vikings-tiden faktisk egentlig været et hold, der stille og roligt, eller nogle spillere, individuelle spillere, stille og roligt bygger på gang på gang på gang. Det er ikke nogle spillere, man siger, wow, de er gået fra 0 til 100 på, på en uge, vel? Men det er spillere, der hver evig eneste kamp tager en lille ting med. Og det gør altså, at det er nogle super dygtige spillere nu, og det er også derfor, de blev picket op af sådan en organisation, som Singularity, efter de mistede deres fire mænd her tidligere, ja, på året, ikke? Altså, så du er lidt ude i, at sidste sæson her, der var de altså bare, i går sådan, almindelige gode spillere, men nu er de altså ude i at faktisk være, ja, blandt toppen af poppen. Ja, det, jeg vil ikke sige, at de var, hvad hedder det, sådan mediocre spillere, for jeg synes faktisk, at Manjai, han var stjernen på, ja, hvad hedder det, Eastern Wizards sammen med Tranen, ikke? Og det var dem to, det egentlig handlede om, Tranens early game med Nidalee og Elise, og den vej for Eastern Wizards foran Tordenskjold, når han op på Yasuo, ikke? Altså, de alle sammen havde momenter, men i sidste ende, der manglede de bare den der stabilitet over en hel serie, hvor man kunne sige, at i hvert fald i semifinalen imod, hvad hedder det, Roligan, der var det i hvert fald, man kunne se, at de manglede den der stabilitet. De spillede rigtig fint en kamp, og næste kamp, så havde de lidt svært ved at improve for deres fejl, og det vi ser fra Tranen nu og på Roligan. Det er altså, fordi han er kommet på et hold, hvor det er, at han ved, at hvis han improver gang til gang, så improver resten af hans teammates også. Jeg tror egentlig, det måske har været frisk for, ja, alle fem spillere, at de har skiftet hold. Jamen, altså, jeg synes, at en af den største udvikling, der er sket her, at nu ser vi måske Chris Pedersen være i lege lidt med hinanden. Jeg vil faktisk sige, at jeg synes, at Tran er at den spiller, der har udviklet sig allermest. Ja, det er du nok ret i. Mens her, så er det rolighed kommet i, de får en... Jeg får en gratis, hvad er det, Mountain Drake, og, ja, og det gør det her Caitlyn Shove og, hvad kan man sige, Objective Control, der bliver endnu mere stærkere. Kasupaya Baron eller Kasupaya Drake, det bliver endnu stærkere. Så rigtig godt pick-up og god kontrol, og hvis der, vi kigger op top lane, prøv at se Leonard's Belt, han har allerede købt en India Tabi og, hvad hedder det, Bramble Vest. Det betyder jo, at den her Fiora, hendes stammes er jo extended. Hun kan ikke få lov til at gøre noget i laning phase de næste mange, mange, mange minutter, så... Om der kommer til at være et triple play, det må vi i hvert fald se her om inden for de næste par minutter. Jamen, altså rolig, han spiller meget, meget kalkuleret. Prøv lige at se her. Han går lige ind i pitten her, lige at tjekke. Oha. Men det der med den her sack rolighed. Han var jo inde og finde de her åbninger på Migma. Tre gange, og to gange lykkedes det simpelthen. Og det ser altså bare ud som om, at det er vejen frem. De sidder altså næsten med 40 CS på Migma. Raxxon vs. Migma. Det er ret utroligt, så team rain. Det er så stærkt, og vi ser i hvert fald Fiora stille og roligt stærkt hendes, hvad hedder det, hendes summoner spade. Det er ikke Cryptomance, men man kalder det, for de her ting. Vi ser også Kritz ind i, hvad hedder det, gå direkte på her, får Flash ind på Sion. Vi går Mobsen der ind i, går direkte ind på turret og tank turret. Og de får en det her killer op top lane. Og så vil jeg Lindops egentlig måske få et trade-up killer. Nej, dog ikke, men i sidste ende får de egentlig picket et godt killer op top lane. Og mens jeg var i gang med at rose, så har det været en fight in mid lane, hvor Raxxon får chunket Migma helt ned på low HP. Så vi ser frem og tilbage, hvor Horsens udnytter top lane, og så bagefter går, hvad hedder de grønklædte Singularity ind og pusher mid lane. Der sker noget hele tiden, og kameraet kan ikke være to steder på en gang. Det er ikke LCS Productions. Nej, vi mangler lige en ekstra PC eller 4. Men altså, nu ser vi, at der er altså silent pressure til det her Horsens team her. Men til gengæld har de altså en mid laner, der måske lige skal have stemt ind i game 1 her. Migma har altså været under stort pres for roligheder og Raxxon. Men spørgsmålet er om det her presser. Ja. Ja, men altså, det er også bare, mens jeg har sagt, ved du hvad, Pedersen, kan du ikke bare lige gå ind og redde Raxxon nu her? Jeg skal nok klare den. Jeg er stjernen for Eastern Vikings, så jeg kan godt tage en solo. Ja, han tager en forhold af her. Ja, vi kører discount. Ja. Åh, de tider af morgen, eller de tider dengang, men vi ser en lille engage for Pedersen af. Ja, men spørgsmålet er, om han vil tage den her. De fik altså ikke rigtig mange auto-attacks af, inden at han fik lov til at engage. Og så er der altså, når du engager,
oven på en fortress, der står under alle minions, så du har altså en Taric, der bare kan lægge stand op efterfølgende. Så koster det altså noget HP. Men altså, nu er der altså fire mand dive på den her. Åh, der kommer en engage her, der kommer en Taric ultimate. Nå, jeg kan gå ned på Fortius og Cassiopeia når at få det her kill ved hendes ultimate. Og rolighed secure anden kill her. Og vi ser igen Migma være på backline. Være lidt langsommere end en Cassiopeia. Det betyder bare, at Singularity meget, meget nemt at overbevise, at det får to kills ned i botlane. Well played, Singularity. De viser well deres favoritværdighed lige nu. Ja, jeg tror, de er lidt ærgerlige over, at den ikke lige faldt et halvt til et helt sekund tidligere. Det her Taric ulti her, jeg tror virkelig, at det var kommet dem rigtig til gode. Det var det, ja. Og hvis det var, de havde fået det, så kunne man i hvert fald diskutere, hvad, om han kunne have noget af det Migma. Men igen, læg mærke til Vision Control rundt omkring, hvis du kan se Pink Warden omkring rød buff. De ved hele tiden, der er noget der, og igen, Migma bliver presset ud af sin lane. Gør sådan, han mister 1-2 CS igen. Og han har brug for alle de CS, han har, han kan komme i møde. Han er så langt bagud, og Manjai får first turret of the game, hvilket betyder, at han får 500 ekstra gold. Lige nu, der er det, at hele, de har en guld lead på 1000 omkring bot lane, og de har en guld lead på næsten 2000 ind mid lane. Og sikke en præstation, Raxxon, han viser lige nu sammen med holdet. Ja, de har virkelig fundet deres win condition her. Og det sjove er jo, selvom at de ligesom fik sat deres egen botlane lidt bagud her, jamen så vælger de altså den her Raxxon, som er blevet sat rigtig, rigtig langt foran. Jamen han omsætter så det power spike han har fået, det pressure han har fået på mappet, til at kan komme ned og hjælpe på den botlane, som egentlig var sat bagud fra holdets beslutning af. I det her med at vi sætter altså bare Pedersen ind midt her to gange. Jeg smider alt min lane pressure, men altså så kan jeg jo bare ikke få vores midtlaner frem. Så skal han nok komme ned og hjælpe mig bagefter. Og det er super lækkert at se. Det er det. Det er jo bare tegn på, at de improver gang til gang. Og det er jo lidt... Man kan i hvert fald se, at de har lidt mere laning phase potential her. Vi ser Pedersen igen ved at have en mid lane. Får nok Migma op og... faktisk får Migma egentlig lavet en rigtig fin ultimate. Alistair's stun gør, at Raxxon lige kan tage et kill med her. Og... jamen altså, Singularity er bare ude på at demonstrere over for Horsens af, at... lige nu er altså kun to tophold i LCD. Og det ene af dem, det er i hvert fald Singularity, men en rigtig, rigtig god start af Singularity. Men man må egentlig bare sige, at selvom at den gode start er oppe på Singularity, Fiora får egentlig den her landing phase, som hun egentlig gerne vil have. Mm? Hun får lov til at farme, og hun får egentlig lov til at stå og, hvad kan man sige, scale op via, hvad hedder det, Cryptomance. Og hvad kan man sige, bare sustain sin lane og få poket sig ned. Og når det er Fiora, hun når tre items, så kan jeg godt sige dig, Mathias, så kan tingene godt eksplodere. For Olaf er stadigvæk stærk lige nu, og vi ser også, at Varus har sin, hvad hedder det, Rage Blade, hvilket gør, at de faktisk har rigtig gode muligheder, hvis det ser egentlig kan finde ud af at peel for den AD carry. Men hendes rolle, eller hans rolle er blevet meget anderledes, efter at tabe med midlane så hårdt, og det er til, at nu skal han hardcore peel for både Fiora, og så også hans AD carry. Men der er også det med Singularity, de har jo spillet en meget, meget proaktiv early game her. Jeg er nødt til at afbryde dig, der er en sejr nu til med nede botlane, og man kan se, at en Cassiopeia kommer op omkring River. Og det betyder, at Viggo Mossen er i store problemer lige nu. Ja, men han ser faktisk flash ind af lineups her. Og det betyder altså, at Viggo Mossen faktisk får den der pressure. Og i sidste ende, så er det, at jamen, altså, de får kill, de får en Drake. Og nu også mulighed for at, hvad kan man sige, sustain ting. Vi er ikke bare måske fanget igen her mid lane. Bliver nok tilbage, men der er Singularity, de har altså kontrol over det her. To Mountain Drakes allerede efter 16 minutter. Og det gør altså, at deres Kedin stadigvæk måske ikke den bedste imellem, hvad hedder det, anden og tredje item. Men har fået det her to Mountain Drakes til at tage hendes objective damage endnu højere op. Ja, men altså, ja, hun behøver jo ikke at stemme ind endnu. Lige pt. Er der simpelthen så meget gang ind fra rolighed og Raxxon her og Pedersen, at de skal altså nok holde Horsens beskæftiget indtil, at der kommer et item mere på Caitlyn. Hmm. Og vi kan jo se, at Horsens slet ikke er klar på den måde, Singularity spiller det her makrospil på. Altså, det er jo ikke en lineær måde at spille på, det her med at investere en både en support og en jungler, og så være proaktiv i den måde, man laver sine rotations her. Og prøv at se her, hvordan de bare choker towers ned her. Ja, og de... jamen altså, vi har set det flere gange fra Singularity af, mange gange i sidste år også. De er så bare det der skridt fremad. Nu ser vi rolighed komme ind her. Han har set Fortius, der står for langt fremme. Knock up også af Zac, og det er gratis kill til Manjai. Imens Sion går ind midt med hende for at chunke Migma ned. Og det er det også tegn på, hvor langt Migma han er bagud.
han bliver tukket ned af en tank top laner i level 11. Hold ja, som faktisk har tabt sin lane. Ja, som endda har tabt sin lane og kører fuld armor. Alt imens står Fjord ned bot lane og prøver at se, om hun kan gøre et eller andet, så når Horsens kan holde sig tilbage. Det er en 4K lead, de har over på Singularity, og de kører altså bare det her rotation game til absolut perfection lige nu. Ja, Singularity skal holde tempoet nu her. Fordi de har sådan en Fjord, der vil blive ved med at split push, og blive ved med at split push. Og det er altså til Horsens fordel lige i de her få sekunder her. Så hvis de kan få wave clear fra Horsens Esport her, så skal de altså prise sig lykkelig. Ja, det skal de i hvert fald, og ser lidt Pedersen går frem og man kan sige, holde Mikma ude, men det betyder stadigvæk, at den her Menjai og to Mountain Drakes får lov til at chunk det her turret ned. Ja, vi har Pedersen lidt rimelig lav her, men er det nok til, at han går ned? Vi har i hvert fald mange ting, der sker lige nu, Mathias, men alt i alt, Singularity viser en magtdemonstration lige nu. Der har fået to turrets top, et mid, og en ekstra mid, der er rimelig low. Men nu er det de svar igen her for Horsens, at de putter en Rift Herald ned. Og nu vil de gerne have det her mid turret for at svare lidt tilbage, hvilket faktisk er et okay trade her. Ja, men nu er der også kun små 3.500 forskel i guld mellem de her to hold her. Horsens er altså stadig med ind i spillet, det skal man altså ikke tage fra dem, selvom det står 2-7. Men det kræver, at Singularity bliver ved med at holde det her pressure her. Fordi så skal de altså se, om de kan begynde smart at break base. De har altså en rolighed, der kan stå og ligge op, og de kan altså siges med den her Menjai med traps. Det kan de nemlig, og de har super gode muligheder, og det gør jo bare det her med, at deres lead plus deres mountain breaks, at de kan gå ind midlane her lige om lidt og bare ind i tatten. De er i gang med Center Vision op omkring toplane. Baron er omkring 20 sekunder, og det er ikke fordi det er Ban of Command meta, men man kan i hvert fald sige, at det er lidt samme spillestil, som man havde, da der var Ban of Command meta, hvor man havde super meget Baron-kontrol, og egentlig ville sørge for at bygge den. Ja, men ja og det, de må altså ikke choke her. Singularity vidste de i går for det her Baron-play her. Så hedder han altså All In og forser den her Viggo Mopsen til at teleport. Fordi ellers så kommer han til at vinde den her sidelane her. Det gør han, og det kan godt være, at Sion han har en Frozen Heart og er i gang med at bygge... Eller i hvert fald både har en Bram Revest og en Ninja Tabby, men lige nu, det er altså ikke nok for lige om lidt ved Fjorda. Jeg er ikke særlig meget guld væk for at få en Black Cleaver. Faktisk, nu går hun tilbage og køber Black Cleaver, hvilket gør, at det armor, som Ninops har, faktisk næsten ikke betyder så meget, hvis Fjorda først får nogle auto-attacks af. Må se, hvad der sker her. De har altså ikke særlig meget frontline, når det kommer til at engage på Horsens Esport team her. Det er Mikma, der skal ind og lave en Shurima Wall. Og så har de en Chris, der kan løbe ind her. Men det er altså ikke verdens bedste måde at starte en fight på her. Vi ser altså Singularity, der småt går på Baron nu her. Ja, de er faktisk på Baron. Baron er halv HP. Vi ser faktisk Olaf flash ind. Flanesen laver en mærkelig stun. Taric og Varus kommer ind på backline. De har fået en Taric ultiet igen. Men i sidste ende går han egentlig ned den gode Mikma, og igen får de jo sig nede, og den her lille Baron bait ender ud i en god, favor til Singularity, der tager to kills, faktisk tre kills, og når faktisk hænder, så måske også får en Baron. Det her, det er en magtdemonstration af Singularity, og faktisk også en vanvittig god engage af rolighed her, for både Azir og Flanesen ind på backline. Sikke play fra Supernova, nej, fra Singularity af. Ja, det er sådan, man gør. Det er sådan, man sætter det her Baron play op. Det var virkelig kalkuleret. Stille og roligt. Ikke noget med at overforcere Baron. Ikke noget med at få den så low, at de er nødt til at tage de her... jeg vil ikke sige hjernedøde beslutninger her, men det er sådan, at når du nede og har en Baron på 1000 HP, så er det vanvittigt svært at få koordineret. Tager vi den Baron færdig her, eller skal vi droppe den? De holder den på en sund 3000 HP, så er der ikke nogen, der kan komme ind og stille den. Og så... viser de også Horsens, altså I er nødt til at beslutte jer, vil I ind, så skal I gøre det nu, ellers så tager vi den. Playstation er måske lidt i problemer. Ja, man er i store problemer, han er ikke engang flash op endnu, bliver nok tilbage, og det betyder så, at Rexon han kan få sit 7. kill og er snart legendary. Det er altså bare, det er en vej frem, 22 minutter ind, har en 6k gold lead, og plus en Baron buff her, og det her, det kan godt gå hen og blive game, hvor det er Horsens, de tænker, jamen hold da op, vi slet ikke kom ind i den her serie. Nu får de
et turret mere, og lige om lidt kommer minions. Fjord, hun bliver nede botlane, hvilket egentlig vil sige, at et okay valg, for hvis det første push fra Singularity ikke kommer til at gå godt, så er det Fjord, at det mindste får et top turret. Zack kommer ind, Sion kommer faktisk ind her, og rammer, og hvad hedder det, Fordius her med noget E. Men generelt pressure, der er faktisk Carsten, over på Carsten, de skal vinde nu. Horsens. Singularity skal gå efter enden nu. De skal gå efter enden nu. Det kunne de sagtens gå efter enden. Vi ser Zack jobbe ind igen her, og vi ser faktisk, at Mikma blev fanget igen. Ind i en Zack ultimate, kom ind på backline og dør. Og vi ser en Fordius blive chukket ned af Minjai. Singularity holder deres tryk, og det ser så ud til, at de går efter en måske LCD's hurtigste ende, der er. Det er noget, vi selvfølgelig skal kigge op på. Flanagen bruger ultimate, vi ser Zack komme ind på backline igen. Olaf har vendt på kælen. Alligevel så er det Raxxon og Fiora, de står og hygges der også lidt frem og tilbage. Raxxon dør faktisk ikke. Men alligevel når ned til lidt en kaotisk fight her. Viggo Mortensen får faktisk nogle kills. Men igen ser vi Manjai, rolighed og lineups bare stå og vente på, at den her Fioras passive, den forsvinder. Og 23 minutter og 50 sekunder ind i spillet sidder Singularity med det, der kaldes en victory over the screen. Jamen jeg har ikke lyst til at bande, men hold nu fast. Hvor har Singularity spillet den her kamp rimelig clean? Ja, og det gik hurtigt, og de fik altså trykket på aftrækkeren, lige snart den skulle trykkes på. Det kunne ikke gå meget hurtigere end det her. Altså, det var... Vi har en lille lead. Vi sætter vores midtlænder foran. Vi har en botlane, som ikke har det alt for sundt og godt dernede. Ved du hvad? Vi tager den stærke midtlænder, roterer ham ned. Choker dem ud, får to kills for tower. Laver rotation til top, choker det ned. Og så kører de ellers bare noget af det mest clean, når det kommer til at... og få den her Baron play her. Ja, det er rigtigt, og jeg vil egentlig tage os tilbage til de første minutter, og Mathias, for der var det egentlig, at Viggo Mobs, der kritisk, de faktisk egentlig viste vejen for, hvad det egentlig skulle ske. Vi ser lidt en kaotisk fight ned botlane, hvor der er kritisk op toplane for at kill sammen med Viggo Mobsen. Men Singularity havde svar på det hele tiden. De gik midlane og fik et kill, hvor Pedersen gik ind og hjalp med gang sammen med rolighed, så Raxxon kunne få et kill. Så Singularity, de havde svar på alt. Og jeg vil egentlig sige, at vi kan også se på det her gold differences mellem junglers rolighed og kritik. Altså, vi ser, at Nexus går ned, og stadigvæk rolighed er bagud i gold. Og det betyder faktisk egentlig, hvor meget kritik, som Viggo Mobsen faktisk fik sat i gang for Horsens af. Generelt må man så bare sige, at Singularity de spiller super godt. Og Mathias, kan vi have en lille MVP for den her kamp, inden vi går på en 5-minutters pause? Ja, du må godt være der uddelen, hvis det er. Det gør jeg. Jeg er rigtig god til det. Jeg synes faktisk, rolighed han fortjener den. Okay. Jeg synes, rolighed han har lavet nogle rigtig, rigtig gode gangs. Jeg sad og tænkte på, at Pedersen muligvis også kunne gøre blande sig i den. Men generelt synes jeg bare, roligheds teamfight, hvor han jumper ind, prøver faktisk en Q for at nok... i to tilfælde får de os distance tættere på hans ultimate og få den ind på backline. Så lige den her kamp, der giver den faktisk til rolighed, for jeg synes faktisk egentlig, at han spilte den godt. Jamen, det var heldigt, at det var den samme, jeg havde i tankerne her. Raxxons score er rigtig, rigtig flashy. Men det er rolighed, der orkestrerer og sætter det hele op her. Så, ja, og... fantastisk spil fra Singularity. Vi tager altså en lille pause her og tilbage. Hvad er det? Det blev 58. Til game 2. Mellem Horsens Esport og Singularity. Vi stempler ud her. Vi ses, gutter. Vi ses.
Goddag, ladies and gentlemen. Vi er her i LCD vidner til en, i hvert fald gennem et magtdemonstration af Singularity. Og vi har i hvert fald set, at Horsens, hvad kan man sige, tredjeplads lige nu, den er i store problemer. Velkommen tilbage. Vi skal til at se gennem to, og selvom Singularity lavede en magtdemonstration i gennem et, har vi jo tidligere set i de pågående 4 uger, man faktisk kan komme tilbage i sådan en best of 3-serie, så... Mathias, hvad kan vi håbe for Horsens, der kommer til at ske her i næste kamp? Det var nemlig at få lov til scale, og jeg synes egentlig også, at hvis man kigger på Horsens lineup, så var det, de manglede noget CC presence. De havde Taric Ultimate, men igen, det er jo ikke nok til at holde en Alistar, en Zac, en Kasupaya faktisk også med hendes CC, med hendes Ultimate og W. Du har en Sion top lane, der også kan lave noget CC presence. Så de var altså, de var virkelig i undertallet med hensyn til crowd control. Imens vi lige hører, om de er klar, både for Horsens og Singularity, det er de faktisk, så vi får at gå her lige om lidt. Så er det egentlig, jeg vil ønske, at vi får en meget mere lige kamp her i nummer 2, og det regner jeg stærkt med, at vi får, for jeg tror altså ikke på, at vi kommer til at se en serie, der bliver, hvad hedder det, endet på godt og vel 50 minutter i alt. Det var igennem, der var 24 minutter, det var altså virkelig vildt. Hey, this goes to show you, you're nothing but a whiskey delta. Yeah. Yeah, net up. Altså det er jo, man kan jo selvfølgelig, altså, igen vil jeg referere lidt til basketball, jeg ved godt, det ikke har noget at gøre med det, men det, der var et hold, der skiftede hele 6 hold spillere ud, og de vandt over 2 af de største hold, der er i USA lige nu, sådan meget overbevisende, og alle sammen, de troede, nu kommer de her til at være verdensmestre, men efter 2 kampe har man jo ikke bevist noget, altså, det er jo ikke bevist over 82 kampe, som er i basketball,
Lidt ligesom her, Singularity ikke lukke serien. Det er en bedst ud af tre, så det betyder stadigvæk, at Horsens Esport, de har mulighed for det. Vi kan i hvert fald se, Horsens, de har i hvert fald bandet midtland ud, og jeg kan i hvert fald sige, at Olaf blev picket op, så man ser Måle, han spiller en bedre Olaf end Kritz. Kritz fik i hvert fald til det til at virke early game, men man kan sige, at resten af holdet, de fik faldet ind i sammen. Og vi kan se, Sejren er åben her, hvilket er en stærk toplaner. Jamen, han er safe på alle punkter. Altså, du kan blind pick ham, og så kan han fungere rigtig, rigtig fint ind i det meste her. Men jeg synes også, at Fjora her ser ud som om, at det er så småt på vej tilbage igen. Og jeg ved, at Fjora er nogle af spillernes værste mareridt at være imod. 400 bliver ved med at have det sejle ind pressure. Og det er fint, det tvinger dig til at være proaktiv i stedet for at bare spille din landing phase ud. Du er simpelthen tvunget til at finde et crossmap play i stedet for at egentlig forsøge at vinde dit lane, for det kommer du altså ikke til med den her Fjora. Nej, og ja, man kan sige, at Fjora egentlig Fjora er begyndt at komme lidt tilbage igen, fordi de her tanker items ikke er så, hvad kan man sige fuldstændig stærk som før. Men stadigvæk toplane er i hvert fald det, man prioriterer, som der er tank, det skal ske. Jeg vil sige, at det her Camille pick er faktisk egentlig ikke helt bad. Det minder lidt om Fjora. Og Camille, det der kan ske med Camille, det er, at de kan, hvad hedder det, target. Såsom, hvad hedder det, får de også Caitlyn ned, hvor der er Camille bruger ultimate. Og så er det egentlig Olaf, han kan få lov til at run her down. Altså, der er så meget potential allerede nu med hensyn til, hvad kan man sige, til Singularity's combo. De har også taget Tristana, hvilket, der blev faktisk lidt range nerfed med hensyn til hendes, ja, range. Men hendes W blev faktisk lidt buffet, og hvorfor er det, du tror, at de buffer sådan en W på Tristana og egentlig nerfer range? Hvad vil de gerne have ud af hendes kit i stedet for? Jamen, de vil straffe hende. De er simpelthen straffen. Det der var med Tristana, det var, at hun er den her, nok den bedste hypercarry, du overhovedet kan få, fordi hun scaler med hendes range, og når hun først kommer op på den anden side af level 11, så begynder hun at have så meget range med den her fire cannon, at hun er 100% safe, men det der var med hende, det var, at hun kom så godt igennem landing phase, at hun ikke har nogen weak points, og som hypercarry, skal du satanedme straffes i dit early game, og det blev hun altså ikke. Hun kunne tillade sig at jump ind, og vinde de her trades, og vinde de her all-ins her, uden at der var særlig meget risk. Du kan placere en bombe, lave to outtakes, så kan du vurdere, om du hopper ind. Hopper du ind, lave de sidste to outtakes, så kan du hoppe ud igen, fordi du får reset. Nu fjerner de 25 range fra hende, og det vil sige, at Caitlyn her kan outrange Tristana betydeligt. Og det vil sige, at Tristana ikke får nogen auto-attacks afsted på Caitlyn, hvis Caitlyn spiller sådan mere eller mindre almindeligt. Man kan så sige, på Singularity's side af, de har ikke noget til at peel for deres carry. Men, der er også andre måder at spille på. Det er altså, at man løber så hurtigt ned ind i hovedet på modstanderen, at du simpelthen ikke har brug for peeling. Og det kunne godt se sådan ud, at det er strategien for Singularity lige nu. Ja, netop. Og man kan i hvert fald sige lidt, at Singularity's, hvad kan man sige, bans er også meget oriented omkring Kritz igen, ikke? Vi så i hvert fald Kritz. Er det den nye champion, der lige blev hoppet over i hvert fald? Det giver mere mening med Jax i jungle med hensyn til CC. Men jeg er meget, hvad kan man sige? Jeg synes faktisk, det er et godt pick up af Horsens, til de tager en Tom Kench og gør det her med, at Camilles ultimate egentlig kan blive, hvad kan man sige? Jamen, hvis det er, du spiser Caitlyn, og hvordan en Camille ultimate oveni, så er det jo egentlig, at Camille ultimaten forsvinder. Hvilket er super, super fedt. Så det er faktisk det er rigtig godt counter til Camilles ultimate. Men også noget af det, jeg snakkede om i forhold til Taric og det her ultimate. Vi så det jo i sidste game. Taric var fuldstændig useless, når det kom til de teamfights, så der var ikke nogen mulighed for at peel for deres carry af på den erhvervelse. Og det er det, jeg snakker om, at det kan godt være, at det på papiret så rigtig, rigtig fint ud, men det er bare ikke en det virker jo bare i bund og grund ikke, det her med at peel. Der er altså været 2 sekunders challenge time, 2,5, inden at du får det af. Og det stunner der, det er det eneste form for pil, du har, og det er simpelthen ikke nok. Fordi modstanderen skal ind i hovedet på dig, før du bruger det. Raxxon og Anivia. Ja, altså, det er jo, man snakker jo om, de damer og herrer, at man snakker jo om, at Anivia er egentlig decideret counter til Sejren. Fordi man er samme Sejren charter hans ultimate, kan du putte en wall op, og så er det egentlig Sejrens ultimate. Faktisk egentlig mover den helt anden vej. Så det er lidt counter på counter lige nu, og så ser vi muligvis også en... Man kalder det faktisk også en counter til Camille, hvilket jeg personligt ikke vil mene, men Fiora har et bedre, hvad kan man sige, midgame end Camille.
Så der er sådan lidt pros og cons for begge komboer. Men jeg føler i hvert fald, at Singularity igen har kigget på, at ja, Rexxon skal blive sat i scene, og Minion Clear og så videre. Så der er tænkt på, hvad der skal ske. Jamen, Singularity er i hvert fald på løbebåndet i dag. Lad mig sige det sådan. Hvis de kommer altså til at struggle lidt, hvis de ikke laver det samme supernummer her, hvor de bare kommer rigtig hurtigt ud og får spillet det her gode rotationsspil, som de lavede sidst. Fordi at de skal altså bare all in. Men det er altså ikke spændende meget peeling. Jo, du har en Anivet Wall, du har en Alistar, men så stopper showet også der. Ja. Den her Kelten her, hun er jo, det er Fort Knox, hun er fuldstændig hard protected af den her Time Kench resten af gamet. Det er rigtigt, og jeg følger op på det, du siger med hensyn til, at Kelten er peelet for, men kan man ikke også gå hen og tro, at Horsens combo egentlig kommer til at mangle damage? Forstå på den måde, kommer til at mangle magic damage. Selvfølgelig sejren er egentlig en tank, der giver magic damage på en C. Men igen, når du... Ja, Jax giver jo sådan 50-50, ja det er rigtigt, men Jax kører jo ikke sådan 100% magic jo. Altså, nej. Vi har jo ikke det samme som en Orianna Shockwave eller noget, der kan gå ind på backlinen og få ramt på den. Jo, en Tam Kench, der har brugt ultimate på backline, hvor sejren følger op, og Fiora måske er med der. Der er muligheder den vej, men igen, vi mangler decideret sådan noget magic damage over for Horsens, hvilket kan være bekymrende. For du kan egentlig som Tostan egentlig bare stå på long range og få de andre nyrket ned, men er det bare mig, der er lidt på en skråplan med hensyn til sejren med? Nej, det er jo ikke. Det må vi få at se her. Der må være en sinistreg bagved, som vi ikke har spottet. Det tror jeg. Jeg kunne godt frygte, at vi ender ude i en sejren, der ikke bliver så tanky, som jeg havde håbet på. Og det kan altså godt komme til at volde problemer for det her Horsens team af. Fordi de er sindssygt eksplosive på Singularity side af. Men kan de soak det her damage her, så skal de altså til at rethink den måde, de skal spille på. Det skal det i hvert fald. Og mens vi har 1 minut og 35 sekunder tilbage af den her spectator delay, så er det egentlig, vi skal tage lidt pros og cons for hver combo af. Nu snakker jeg lidt om måske noget magic damage, der manglede for Horsens af. Men hvad er det egentlig, deres combo er god til, og hvad er deres combo dårlig til, hvis vi siger på den måde, Mathias? De er rigtig gode til at komme ind, Singularity's combo her, ind på deres high priority target. Og det vil sige, de kan altid finde det target, de har lyst til at engage på. Hvis det nu engang er Fiora, de mener, at Kaelin har vi altså lukket ned i laning phase, det er Fiora, vi skal lukke ned, eller Jax for den sags skyld. Eller Kaelin, jamen så sender de altså bare en Camille ind på en suicide mission. Og det distracter det her Horsens hold nok til, at Olaf egentlig kan få frit spil til også at komme ind, som han har lyst til. Så det er altså ikke one man show, som vi så sidste game. Og derudover, så kommer vi altså en Anivia, der kan komme til at diktere de her teamfights med de walls og det ulti. Og så lægger de så med Pedersen. Det er virkelig et team, som rigtig gerne vil teamfight, og som har rigtig mange tools til at kontrollere det. Både CC-wise, og også når de endelig er inde i teamfighten, jamen så kan de også godt, hvad det hedder, peel stille og roligt ud. Men hard peeling lagger lidt ved Singularity af. Okay. Ja, det var Singularity. Hvad med Horsens? Horsens? Igen, så skal vi altså ud i det her gode 1v1 silent pressure for dem af. Eventuelt kombineret med, at vi har en Chris, der kommer ud og joiner ind med Jax. Så det bliver en Fiora Jax, der hopper på en Camille. Og så skal de ellers forsøge at køre noget, der minder om en 4-1. De har også muligheden for næsten at køre en 1-3-1. Så frem de har nok wave clear. Så vi skal måske ud i en early BF, straight up static ship på Caitlyn. Og så siger vi, vi gider simpelthen ikke at fight, ja, vi wave clear bare, vi wave clear. Vi har to ude i vores sidelands, og så må I altså være proaktive i jeres valg. Og hvis I ikke er det, jamen så tager vi objectives. Vi kan ikke svare på Jax eller vores Fjord. Hvad siger du til det? Jeg siger det, er godt. Gode predictions. Så jeg kan egentlig høre, at du allerede igen er over i, at Singularity har draftet det bedste combo. Både med hensyn til, jamen det her med, som du selv siger, de kan pick det target, de gerne vil have. Og så kan de egentlig følge op på det med resten af holdet. Så du ser måske Singularity igen, så tager i første sæt og venter der kamp. Det gør jeg. Men hvis vi skal have Horsens, så skal de altså diktere deres fights på deres præmisser. Singularity fik lov til at vælge alt, hvad de har lyst til i sidste game. Og gør de det igen, jamen så er det altså virkelig skidt til for Horsens.
Ja, yeah. Og de damer og herrer, vi er inde i kamp 2, og hvis du tror, at Horsens egentlig har taget det bedste teamkombo, eller har den sjoveste teamkombo, eller mest spændende teamkombo, og I tror, de vinder, så er det egentlig, I skriver hashtag HE i chatten, og hvis det er, I tror, at Singularity igen kommer til at vise, det her dominerende stil, som de gør i kamp, fra kamp 1 af, så skriver I hashtag SNG. Vi vil i hvert fald rigtig gerne læse, hvad I tror, og hvad for en slags emote, I måske har derude i chatten. Det er i hvert fald spændende at se, at rolighed pikker Olaf. Det er jo så lidt, sådan også lidt en mental, og man kan sige på den måde, at han siger, prøv lige at høre, Kritz, du fik det til at virke sidste game. Hvis det er for det til at virke nu, så er det et ekstra mentalt nederlag for Kritz' skyld. Og det samme gælder jo over på, det er jo lidt det samme med hensyn til lineups, at hvis jeg vinder imod dig, Viggo, med hensyn til din fjorde, jeg vinder med Camille her, så er det jo egentlig også lidt en mental breakdown. Altså det her med, at man... Det kan godt være, at man har gode tanker omkring sig selv, men selvtilliden får lille nyk nedad, når det er, man taber to gange i træk. Men noget af det, jeg kan se mest frem til, det er altså den match, midlane matchup her. Det er ikke særlig tit, man får lov til at se en sejr midlane. Og den her fjorde her, jeg håber virkelig, at Viggo Mobsen her på den fjorde får lov til at shine, fordi der var altså lagt op til det i sidste game her. Men Singularity var simpelthen for hurtigt crossmap til, at de ikke fik lov til at abuse ordentligt. Det var det, ja, og jamen, det hele skete jo egentlig allerede i minut 3,5 var det vist, hvor det var det fire spillere fra begge hold, der var nede botlane for at slå lidt på hinanden. Hvor Kritz direkte går bagefter op toplane for at få et kill. Altså det, allerede der satte de sig til den. Vi ser Jack starte på Raptors til rød, og vi ser Olaf starte på, ind i Wolves til blå buff. Og jeg ved ikke om med jer, men... Riot har stadigvæk ikke fikset det her sounds, altså level ups og tage drakes og pings og sådan noget, så hvis der I oplever lidt her i løbet af endgame her, lydene de er lidt ekstra og skøre, så skal I egentlig bare blame Riot. Men vi er inde i godt i gang, Jax er i gang med at tage blå buff, og vi ser egentlig Olaf gå ind og invade, og det betyder jo egentlig, at han kan både gå op top lane for gang. Rigtig fint engage op top her, den måde han får løbet. Ja. Og det er en Olaf level 3, det betyder, at han faktisk egentlig nemt kan ganke op. Vi ser ham gå op til Golems dog, men kontrol fra Fortius og Flanation, jo, det er det, man gerne vil have med Caitlyn. Ja, man rigtig gerne vil have det her mega kontrol, og ja, der var stor potentiale i top lane, men det lige ikke, det blev til noget alligevel. Men ja, vi er... Nej, nu må vi se her. Rolighed sidder altså bare og camper herop. Stadig. Ja, det gør han. Og det ser ud til, at de går heroppe toplane nu. Vi ser faktisk, at Camille egentlig går ind, og der er ikke noget W på mobsen. De får poppet mobsens flasher, hvilket er rigtig, rigtig fornuftigt. Og vi ser også Flanasen og Fortius, de går ind og chokker lidt Pedersen og Minjai ned. Mm. Så der er store muligheder. Jackson ser jo så... Minjai har måske problemer her. Der er flas ind her for Flanasen. Bliver flæret ind. Åh, dobbelt nok op for Pedersen af! Og det kunne godt gå hen og være lidt imod Horsens, men igen får det first blood, hvilket er, hvad kan man sige, totally worth i sidste ende. Men faktisk en fantastisk knock op af Pedersen. Han når lige at nok få det også op, men vi kan Horsens godt siger screw that, vi tager bare kill i stedet. Vi kan godt læse det, Horsens. Du så her, at du overstepper dine boundaries i din positioning. Det går vi altså ind og bare straffer. Og de er altså konsekvente i det. Og det er super lækkert at se. Det er ikke det, jeg havde forventet at se fra Horsens Esport af. Så... Well done. Ja, yeah, well played, Summoners. Det må man bare sige, og... Jeg er i hvert fald meget glad for den her start af. Det betyder jo faktisk, at Ninja, han blev sat tilbage med næsten 3 waves. De havde stille og roligt shuffle den wave ind, og... Nu ser vi, at Kritz faktisk er nede i botlane her. Og hvis det er, de kommer for langt frem, så tror jeg faktisk, at der kommer til at være et gank hernede. Det er jo godt se sådan nu her, der bliver lagt op til det nu. Og det ser ud til, at Flanesen og Company, de er dernede nu. Pedersen er stadigvæk flash. Vi ser i hvert fald, Minjai kommer væk, og vi ser Flanesen for, man kan sige, tunge slaske lidt på den her Alistar her, men Alistar har stadigvæk flash. Men stadigvæk presset er over på, eller er fra Horsens sag, hvilket betyder, at de satte sig i tælen. Men lad os se, hvad der kommer til at ske nu, for Nivea TP er midt igen, og fået sin... For sin tæer, og det betyder, at hun kan, hvad kan man sige, græde sig frem til noget med Amanda. Ja, den der tongueslasker der, det virker som en dårlig bytur der, det er ikke altid lige godt.
Nej, det er det ikke, og jeg kan i hvert fald sige, at fra weekendens byture af, så er det stadig ikke så godt. Nå, okay. Det er, hvad der kan ske. Nej. Sådan det. Ja, that's life. Men ja, vi ser... Det er det her, jeg snakker omkring toplane, det er det her med, at Fiora faktisk fra level 5 til godt og vel 9, så er hun faktisk egentlig bedre i trade-ups. Og det er først, når vi når hen til en Sheen fra lineups af, hvor det er, at traden faktisk kan gå hen og fravetusere Camille. Men hvis der vi kigger på de der ganks, altså hvis Olaf kommer op toplane og ganker en gang til, så er der altså store problemer her med... der er faktisk en ultimate puttet om på, Viggo Mortensen her, eller Viggo Mobsen, og der er faktisk flash ind for rolighed af. Han får faktisk ikke puttet sin Q af på den der, og det betyder, at Viggo får lov til at flytte tilbage. Jeg synes, det burde det han ikke. En fejl, at, det burde han ikke have lov til. Ej. Så det er en fejl, de er ikke lige koordineret ordentligt, Olaf for ham. Og en bestemt dårlig flash af rolighed, men igen, altså man kan lære noget fra alle games af. Hvis man lige lægger mærke til noget, prøv lige at kigge på gold. Nu førhen stod der totalt even her. Ja. De var altså even i gold. Og det var fordi, at der var... Nu ser vi lige, altså Pedersen engage rigtig godt. Og der er og faktisk TP herinde fra lineups af. Og det betyder altså, at Flanesen og Fordius, de er store problemer. De ved, at Fordius ingen flash har. Og det betyder, at de faktisk egentlig putter en killer på Manjai. Og hvorfor ikke det? En der dobbeltkill til Manjai. Sikke en TP fra Singularity af. Og de tænker altså bare det der skridt ekstra fremad. Hold nu op, mand. Singularity er tilbage i den her kamp. Det er egentlig med god fashion. Og det er Robert i countermatchup, det her i midten med Mikmai. Og det ser også ud som om, han bliver ved med at apply mere pressure på Raxxon, end Raxxon kan apply på ham. Men se lige på CS-differencen i midt. Ja. Det er altså ikke blevet omsat, det her pressure her. Han var helt nede med over 10 CS. Selvom at han var bagud i pressure i midt. Det er... Det er rigtigt, ja. Det er ret utroligt. Det er det, ja, og jeg må så bare sige, at det her, altså, Singularity vidste, at Fiora var på vej i toplane igen. Og det betyder jo egentlig, at de vidste, prøv lige at høre, vi fik poppet flash op toplane, så Fiora kan jo ikke bare, for eksempel vise temperamentet, og den havde jo ikke engang TP på daværende tidspunkt, fordi den TP havde top. Så det betyder jo egentlig, at Linus bare kunne TP ned botlane, hvor der ikke var flash på hverken Fortius eller Flanation. Kunne få to gratis assist her i det her tilfælde. Ja. En Caitlyn, der er... Eller en Tristana, der er... Hvad hedder det? Foran nu. Fra at gå fra at være bagud, det er faktisk rigtig, rigtig dejligt for Singularity af. Jeg tror, de keder af det ved Horsens af, fordi de har så lagt alt forarbejde til at få en god lane phase. Og så en dårlig decision making. Jamen, så er du altså tilbage igen. Det er du, ja. Og vi ser også en Sheen på Lennox, hvilket vil hjælpe ham rigtig meget den her trade fashion her. Han faktisk kritser der faktisk nede på botlane endnu en gang. Og det betyder jo lidt, at han har spottet et eller andet weakness hos Manjai Pedersen. Måske er det den her, hvad kan man sige, den her start horses, de fik nede på botlane. Han ved ikke lige helt, om man skal TP tilbage, eller om de skal forsøge at sætte ganget op. Ja, men i hvert fald hold lige øje med Olaf og Anivia her. Altså, de begge to, de går altså ind og kigger. Nu kommer Jaxa nede på botlane. Vi ser, at Manjai faktisk er blevet stunnet her. Og vi ser en knock-up her på Kritz bliver faktisk low, men så igen, så bliver han lige slikket ind til en, hvad kan man sige, en Tom Kens devourer, og han kommer egentlig ud og er rigtig safe. Og det er jo netop det, man kan med hensyn til en Tom Kens, det er, du kan faktisk overextend, og så kan du komme ud i en, hvad kan man sige, en favorabel position alligevel. Men generelt, så ser det rigtig godt ud for Singularity's, både toplane og jamen, nu også midlane, og desuden også botlane, så... Lige nu er det hele Singularity for at gøre. Ja, det begynder at udspille sig i CS her. Nu er der næsten 20 CS forskel på midlane. Det ser ud som om, at Rax er nået til en position, han gerne vil. Ja, og der er også altså rigtig god visikontrol fra Singularity, at de har puttet masser af vision omkring topside jungle, hvilket gør, at de kan allerede spotte crits op topside. Prøv lige at tjekke bot nu. Det betyder jo, at ja, netop Anivia kommer egentlig herinde på backline her, og ser faktisk ud til at gerne vil. Bliver så nu spottet af Science, vision her, for faktisk rigtig godt stun af her på Flanesen. Og Flanesen har faktisk flash, men ender med ikke at bruge det. Og det betyder så, at de er i en meget, meget en dårlig position. Pedersen egentlig fanget her, og det ser ud til, at Singularity faktisk egentlig får first turret oveni, så kill på, hvad kan man sige, et kill til Alistar og et first turret til Tristana. Og det ligner, begynder at stille og roligt lige omkring game 1, at Singularity laver placene, får
udnytte blæsene, og nu også en Dread, der giver den mere moving speed, så der er så sat i kakkeloven til, at Singularity også vil bevise, at de er de gode hold her. Viggo Mobsen, vi ser her også lineups fuldstændig udspillet, Viggo Mobsen, og ender han med at få kill. Det kan jeg ikke lige se. Faktisk en god! Viggo Mobsen, han får faktisk flashet ud af lineups, damage her. Hold nu op, man har det faktisk tæt på at få lineups her til sidst. Hvilket har været vanvittig counterplay. Men ja, lineups stopper og venter indtil Viggo Mobsen han på W. Og når faktisk og snyde ham i det her tilfælde. Flanesen er toplane, og det ser ud til, at han faktisk gerne vil spise sig en god dame her. Det får han også lov til. Spytter hende ud og lige tungeslasker ind til sidst. Eller hvad? Giver det faktisk til Kenneth, så er det faktisk godt spillet af Horsens, det her. God koordination. Og han hang lidt for meget lane. Altså, lige så der bot tower falder, så skal du bare have lane swappet som det første her. Og den her gang er det så Horsens, der har upper hand i forhold til det her macro play her. Og det ender med at give noget payoff til det. Det gør det, ja, og vi ser jo Hextech Flash fra Pedersen af, ja. Og PlayStation havde godt nok set den. Det havde han. Der er gode odds faktisk for begge teams af her, altså. Hvad hedder det, Singularity har lige mistet omkring topside af deres egen jungle, men læg nu mærke til Alistars position, ikke? Altså, han er fuldstændig ligeglad, hvad der sker her. Og vi ser også nu, at jamen altså, stille og roligt for Singularity har gjort det, de gerne vil. For Sion skubber ind til egen turret, og gør sådan, de ikke kan roam med Sion og bruge Sions ultimate. Det er også derfor, jeg tænker, at Niva Pick er blevet taget, for level 6 af har hun meget bedre wave clear end en Sion. Hvis du skulle til Nordpolen i morgen, og du så tilfældigvis mødte julemanden, hvor højt op står en Sion AP Mage shop på din liste som et laner kontra en Anivia? Jamen, så tror jeg mere på julemanden end en AP Mage Sion. Hvis vi siger det på den måde. Jeg foretrækker ikke på Sion overhovedet. Men det er en Gator Pedersen. Nej! Hvad laver han? Nej! Okay. Han failede sin Hex Flash. Jeg var ved at tænke på, at det her det kunne godt gå hen og blive en ordentlig guffer til ham, men det var det ikke alligevel. Vi ser faktisk, at rolighed, han stiller og roligt tager en Weftail, uden de ved det fra Horsens Esports af. De har ikke vist jer omkring der, og det er jo også Alistar. Det tryk, han har, det er altså enormt stærkt. Så der er store muligheder for Singularity med hensyn til den her Weftail. Rolighed. Hvis det ikke lige ser forkert, så er det egentlig, at Rift Herald, den er nede cirka om 1900 health, og så betyder det jo måske, at de kan lave et rigtig, rigtig stort play top lane. Nivea går i hvert fald derop, og det betyder, at der kommer faktisk TP for Sion af, fordi de er meget bekymret. Jax skal engage her, bliver nok tilbage. Phoenician wall, det er faktisk, at Pedersen bliver faktisk fanget af den wall der. Og det ser faktisk ud til, at Pedersen der bliver straffet her. Bliver nok af det hele op, men i sidste ende, Mikma, han får det kill på Alistar. Hvilket jeg vil mene er en stor fejl af Raxxon, at han får wallet sin egen teammate. Jamen, han reddede faktisk hele Horsens hold. Havde Horsens kommet længere ind, så tror jeg faktisk, at de havde endt ud i den regulære teamfight. Og det tror jeg ikke var noget, Horsens havde lyst til på daværende tidspunkt. Men den her wall her gør bare, at de får lov til at sige, nå ja, men det er kun Pedersen, vi kan fight mod, og så tager vi altså bare ham. Ja, nemlig ja. Men altså, jeg kan i hvert fald sige, at den der wall der, det var lidt question mark. Men igen, altså, læg mærke til det der Mikvar damage der. Og Mikvar blev faktisk engaged på lineups her. Og lidt et miss stun for Raxxon af. Og vi ser faktisk Mikvar gå ned her. Krit står i et lidt problem med, at Tom Kens kommer på backline. Sammen med Fortius. Men alligevel en Olaf, der står og hygger sig lidt her. Lidt på backline. Og vi ser faktisk god koordination mellem Flamation og Krit. En wall af dimensioner, der faktisk får skubbet det væk. Vi ser lineups hoppe ind igen. Og lave så lidt en 1v3 fight, går ned her, og jamen altså sådan en fight, der går frem og tilbage, hvor Viggo Mobsen får lov til at køre fuldstændig offensiv. Endnu en wall, der er lidt væk, og Viggo Mobsen får lov til at stå lidt frem igen. Jeg ved ikke helt hvad der sker her, men Horsens er derude og får det her. Den her fight til at gå i deres favør, og de ender med at tage to kills, imens jeg tager et top turret. Jamen. Meget, meget cute fight. Altså, jeg har lidt svært ved at kommentere lidt på, hvad der skete, men det er faktisk egentlig Singularity, der starter den og ender med at tabe den. Jamen, det der sker, det er jo egentlig PlayStation, der trykker på alle de rigtige knapper. Det her med, at han kan få lov til at apply hans stacks
på så mange targets, få lov til at spise de rigtige targets, få lov til at begynde at tage de rigtige targets hele tiden, for han kombinerer de her abilities her. Det er ligesom Raymond Brom og Sejuani, får han de 3 stacks, så kan han altså bare shut down dem. Og det var egentlig det, der endte med at ske i de her extended fight her. Det var virkelig PlayStation, der var game maker og game changer i den her fight her. Ja, det er det, og hvis der vi så kigger lidt på, på goal differential, så kan man egentlig stadigvæk se det her, den her forskel, der er omkring midlane. Ikke så markant, som den har været. Den var faktisk helt op at ramme, hvad hedder det, 600 guld. Nu ser vi Pedersen gå ind igen. Rolighed kom ind med meget speed, og de ved, at Flanesen ingen flasser i hvert fald nu. Nu kommer Sight, og det her det kommer faktisk til at benefit Horsens singularity. De overextender og giver kill op til Horsens igen. Og nu er det, vi ser lidt det... Lidt et tophold fra Singularity var lidt problemer med deres engages, ikke helt velkoordineret. Og det gør sådan, at deres support Pedersen, han dør her i den her fight. Hvad er det, der sker lige nu? Jamen, vi snakker lidt om det. Den her peeling, der er på de her high priority target på Horsens side, er langt bedre med den samme Kench her. Så når de virkelig forsøger at high engage, jamen så er der altså en mand i skydsovs til at redde dem. Og det er altså PlayStation. Nu ser vi, Mikko måske være i problemer her. Det var altså en super lækker wall. Jeg vil sige, Trump havde måske... Han ville have sagt, det var en very, very good wall. Ja, det er godt, at det var en god wall. Vi ser Linus P. lige gå ind på backline her. Flanesen er low. For Jax er det til at være low, og samtidig æder ham. Men nu ser vi også... Et crit fra... Hvad hedder det? Fortius, der egentlig ender med at trade op her igen. Og nu ser vi... hvad hedder det? Singularity faktisk prøver at skabe lidt ekstra momentum. Vi har en Migma, der går ind og flere her, men en for en via et godt crit, et headshot crit, tror jeg det var for det, jeg sagde. Det var men igen, Singularity får et objective, og i sidste ende, lige meget hvor mange kills du har, så er det objectives, der egentlig tæller. Nu skal vi se her. Guld, og i sidste ende, så får de også en mulig drake, og det er altså en infernal drake, hvis det ikke er så forkert. Nej, det er en mountain drake, og det gør altså, at de igen får Singularity at prioritere de her drakes, der gør så, at de får lidt ekstra push potential og objective control. Ej, er han kølig? Er han kølig? Kan han holde den? Han kommer altså tilbage. Viggo Mobsen her. Viggo Mobsen er altså ved at stikke af. Alligevel. Det er han. Det er jo ligesom i første game, Mathias, at Viggo Mobsen viste faktisk til at være rigtig, rigtig god. Og det, der egentlig skete, det var egentlig generelt deres combo, der laggede lidt af det hele, ikke? Altså, de havde... Lidt en combo, der gerne ville peele omkring deres klæbne, men så havde de også en Fiora, ikke? Så de havde lidt mixed up strategies, som var deroppe af. Men her nu, så er det, du kan se, at de har to tanks, nærmest tre tanks, når en Jax egentlig kører en center hulk, ikke? Og det betyder, at Fiora kan få lov til at køre den her 1-3-1, som hun rigtig gerne vil. Og jeg snakker om det build på Caitlyn her. Der blev altså købt et BF Sword, og så er der altså rushed straight up static shift for wave clear. Og det gør altså, at de kan stalle det her game her noget længere, og nå til det punkt, hvor de har, jamen hvad er det, tre hypercarries stort set. Chris, Viggo Mobsen og Fordius, de der ser altså virkelig noget skade ud, og vi ser en 4-1-4 Caitlyn på nuværende tidspunkt. Ja, hun er sindssygt stærk, og vi kan i hvert fald, vi skal i hvert fald passe på med at have Horsens ud af den her kamp, for det er jo sådan nogle kampe her, de faktisk er kommet tilbage på her tidligere. Det er det her med, at de er rigtig mange kælser. Det skaber jo også selvtid, skal man huske på. Lige meget hvad guld det egentlig siger, så er det. Når man er med for at kælde, får man automatisk sådan en mental boost, der hedder, wow, jeg har egentlig en 4 en fin score. Jeg gør det egentlig godt, og det gør egentlig, man er lidt ekstra, hvad kan man sige, lidt ekstra opmærksom på alle ting. Så jeg vil i hvert fald over at påstå, at det her, det gør sådan, at Horsens, de er meget med inde i momentum. Og det er kun 1000 guld, vi snakker om. De er to tøvs bagud, så egentlig individuelt guld, der er de egentlig foran. Ja. Men det kræver, at de kan logge det her Singularity team til at gruppe op et sted, hvor de ved, hvor de har den her masse af champions. Så de kan få Viggo Mobsen ud og lave arbejde på sidelands. Og det kræver altså, at de kan komme ud og få deep lock vision, ellers så giver de altså simpelthen for meget map pressure op. Nu står de altså kun to inde i midt og leger lidt. Og bare bliver ved med wave clear. Men altså, der er altså frit spil for, den her Olaf, han kan løbe, hvor han har lyst til. Så det er vigtigt, at de spotter ham ud i god tid. Det er det, er. Vi ser en lineup så hoppe ind og bruge ultimate på vinder, så faktisk egentlig bliver det gav til, at vi ser Mentia egentlig komme ind også. Viggo Mobsen har faktisk egentlig flash. Der kommer faktisk tippe her fra sejren af, hvilket betyder, at de egentlig kan muligvis tønde den her fight her. Det gør de dog ikke, men vi ser sejren af med at bruge sin TP. Ja, en monster her på Pedersen.
Og det betyder jo allerede efter to items på den her Caitlyn, at hun er nået til det her punkt, hvor Mennin siger, ja, nu er det her, hun er svag, men stadigvæk hun deler god damage, når det er sådan noget, som Alistar osv. ikke har færdiggjort nogle deciderede items. Hvis man lige lægger mærke til det, der var altså lige noget decision making, der ikke var on point ved Horsens A her. Der er altså den her... Saren i top lane, Mikmar. Han var altså på vej ind mod midt. Han har altså fri mulighed for at næsten at tage top tower. Jeg er ikke sikker, at han har fået det. Men han roterede simpelthen ind mod midt, fordi han troede, at hans team ville sige job i midt i stedet for. Og den her indecisiveness fra hans hold, at sige, ved du, vi gør altså det og det. Vi holder altså bare midt. Du pressure top. Og hvis de svarer på dit pressure top, så tager vi altså bare midt tower. Og så har de altså fået noget uanset hvad. Det med, at han roterer midt, og Singularity svarer på det pressure midt. Jamen, så røg det ekstra bonus, de havde fra toppen af. Og det er sådan en lille minor mistake her, men det koster altså noget tempo for Horsens A, som de kunne have fået gratis. Ja, det er det, og jamen, der er så lidt, det er lidt fight over Nordvesten lige nu, vi ser Flanesen gå ind og facetek hans egen jungle. Tror han er der, men Pedersen faktisk går ind her. En rigtig god wall her imod Flanesen. Selvom han er den store, kunne han egentlig godt komme forbi der. Vi ser rolighed være lidt en svær position, så er der fem mand heroppe. Det betyder så, at den her gode Camille med botlane kan få lov til at gøre lige præcis det, hun gerne vil. Og det er jo bare lige at få skubbet derned. Men jamen altså, det er så lidt trade frem og tilbage med nogle gode muligheder for at fight, men i sidste ende Singularity presser på for at lave nogle gode plays, men ender med at skulle poppe med en flash for at selv at flygte. Men ja, der er lidt... Der er lidt som, hvad kan man sige, lidt samme tendenser fra game 1 af stadigvæk Singularity, hvor man siger, jamen helt klart, de er i tæten. Og så er det lige pludselig, de eksploderede i game 1, og så bare embed rimelig klart på næsten nuværende tidspunkt, eller på nuværende tidspunkt. Og det er ikke det samme, vi ser lige nu, der kan sagtens gå et kvarter mere, før der kommer til at ske noget. Og vi ser faktisk ind i, at Mikmar her nokker både Menti og rolighed op, og Flanesen får faktisk taget rolighed ind i en, hvad kan man sige, en dessertspisning, men Kreds får sat en stun af både på rolighed og Pedersen. Vi ser egentlig, at Mikmar zoner her, og Mikmar er stadigvæk en lige ved ultimate. Der kommer nogle gode autotags fra Menti af. Men igen ender vi med en fight, hvor alle mand løber for Horsens Esport være rigtig low. Og så er det er en Baron lige nu. Åh, det er rolighed. Han er altså en frisk fyr. Han tør godt at stå ind på Baron her. Der er 2.000 health tilbage, og vi ser egentlig, at Kreds går ned her. Og vi ser Olaf tage det her, Baron her. Nu ser vi Viggo Mobsen, han er i hvert fald i gang med at tage og lege lidt med tingene her. Mikmar kommer ind på backline og fighter væk. Tustana står også og er lidt på distance. Står og autotagger Mikmar her. Og det ender med, at Singularity får en Baron, får en ekstra kill. Hvilket betyder, at de faktisk overlever nød og næppe den her Baron her. Og det er faktisk en tidlig Baron. Vi er jo altså ude i, at der skulle være en phone drake op. Lige de her sekunder her. Jeg vil faktisk sige, at Horsens har en mulighed for at have været nede og kigge på den. Men ja, det virker ikke som om, de er på helt samme page, når de kommer til at styre den her fight her. Vi har altså Mikmar, der bare løb ind 1v3, 1v4 stort set. Og så havde han altså ikke backup. Og så alligevel blev han ved med at forsere det her. Og det er altså ærgerligt, fordi de kommer altså egentlig okay ud af det. De har altså Viggo Mobsen, der virkelig stod en god position her. Pedersen måske problemer? Yeah. Eller er det omvendt? Ja, jeg er nødt til at afbryde dig i hvert fald. Kreds går ind og stunner og Pedersen der. Vi ser Lidops komme ind på backline. Får egentlig taget Flanesen rimelig godt ud. Vi har en Viggo Mobsen, der er på long distance. Vi har en Tustana, der har rød buff. Og det betyder altså, at hun kan slå den her fjord rimelig nemt. Double kill til Tustana. Har en 4-1-3 i score. Og det betyder, at de nu kan tage den her Infernal Drake. Hvilket vil gøre sig, at deres late game vil blive endnu bedre. Ja, julen falder tid i år, må man sige. Det kan godt være, at julen falder tidligt, men altså... Jeg ved ikke, i Sydjylland, så er det også julen, den falder på i juli-tidspunktet, for det kommer nogle gange, men... han har altså rigtig meget damage lige nu, og... Ja. De gør altså ondt på den her 40's her, det må man bare erkende. Altså, der er ikke så meget her, og... Nu ser vi det her Singularity-hold lige så før, ikke? Altså, vide hvad de vil. Deres decisiveness er meget on point i forhold til Horsens. Og selvom Horsens de har 10 flotte kills, så er det stadig objectives, man tænker på. Og ren objective, så er det de 4 turrets bagud. Og det gør altså, at de er, 5k bagud i gold.
Ja, og så ser vi altså en Firekin tjekke ind på Tristana. Det kan godt være, hun skadede meget før, men det her range her gør bare, at hun er ekstremt safe, når det kommer til næste team fight her. Noget af det, der måske lige funder en, hvis du kigger op på killscoren, så står der sådan i 10 til Horsens. Det er netop det, som jeg snakker om, det her med objectives, ikke? Altså, du har en mountain break, der gør, at du kan lave bedre objectives patrol, altså Baron, noget, hvad kan man sige, noget turret push, noget, nogle drakes, også Inferno Drake, når den er, vi når dertil. Hvad hedder den? Den sidste drake, jeg har glemt navnet, men i alt imens, så er det Singularity, de top lane står og fighter, og det gør de bare med det samme attitude, som vi gav med dig, som vide det her med, jamen, nu skal vi bare ind, og så skal vi ind i auto-attack de her ting. Rulligheder og crits, de står og hygger lidt med hinanden her. Alt imens, så er det, at Fordi og Sandin bliver ramt af en Anima Wall, og så ser vi Minjai, han bare siger, prøv lige hør, det her turret, det er noget, som skal ned, og så skal vi ind og have den her inhibitor. Er lidt fjorre på at recall her. Får hun ikke lov men, til? Det tror jeg dog, hun fik lov til alligevel. Men vi ser en åben top lane, og det betyder altså, at Singularity simpelthen er i tæten. Vi ser også, at Righteous Glory over på Alistar. Det er ikke altid, man ser en Righteous Glory, man plejer at køre sådan noget som Iron Isolari. Men hvorfor skal man køre en Magic Resist Shield, når det er, der ikke er nogen fra Horsens af, der nærmest ligner Magic Damage? Men lige nu, det er... Det er simpelthen jeg, der satte i scene til at skulle carry det her, og vi må i hvert fald vente og se, hvad der kommer til at ske her, for deres, hvad kan man sige, deres shove bliver rimelig meget stoppet af Alistar og Kaelin, især den her static shift proc, så det er meget spændende at komme til at se, hvad der kommer til at ske her. Pearls i stun her af Nibia. Vi ser Menjai stå og hygge deres lidt på den her inhibitor. Menjai har altså 40% HP på den loud, ja. Fedt her. Jeg tror godt nok, at han er ked af det, Fortress, han ikke har sin firecannon endnu. For han skal altså helt ind og prikke til dem, for at få sin auto-attack til sted. Ja, og de har faktisk... en god engage her af Pedersen her. Bliver faktisk... du kan se, Krits går ned. Og det kan faktisk ende med, at Singularity kan begynde at puste den her inhibitor helt ned. Op top lane, og... Jamen, sikkert nogle små ting, der sker hurtigt. Bare et lille shove. Så ser vi, Kritz gå ind på frontline med hans stun. Tristana putter E på, venter på, at den der Jaxi er væk, og så er det, bruger nogle auto-attacks og får killet. Og jamen, man kan sige, at Horsens, de har vist gode momenter i den her kamp her, men det der var i hvert fald ikke en af dem. Nej, det er også træls, når man ikke har noget tower og spil omkring. Og vi er nødt til at tage de åbne fights her. Det er ligesom at kaste med snedbold i Sahara. Det er ikke ligefrem verdens bedste kampplads til at lave en snedboldkamp. Nej, altså jeg vil sige, at... jeg vil sige, at jeg tænker at lave til Hoss bare et andet gear i dag. Altså for 2 år siden mod Good Game Esport, der var det, de havde... I Game 1 havde de nærmest samme præcision, som de havde det her Game 1, men Good Game Esport kom tilbage. Og vi ser altså igen, at Singularity bare være på foran valg. Flynn Aston er blevet, blevet knocked in airborne, og det betyder så, at med Lindops nede i botlane, at de faktisk ikke kan pushe 3 lanes på en gang. Super minions op toplane, og selvom Caitlyn putter de her traps ned og har 3 crit item, så er det altså, at hun ikke kan holde den her, den her sprøde Minjais Tristana nede. Det er altså været et rigtig godt game. Ja, men Raxons ulti kombineret med Pedersens engage her, det var altså bare game designing. Det var det i hvert fald. Vi ser, at de faktisk ikke går ind og får chokket lidt damage her på det turret her. Og vi ser, at Minjai, han er lidt ligeglad. Vi har også en Camille, der nu potentielt faktisk kan outdamage en Fiora. Selvfølgelig med, hvad kan man sige, en corruption, altså man skal virkelig passe på. Men igen, altså... Singularity skal ikke tage fighten her. De skal bare blive ved med at køre det her til mig. Prøv lige at tjekke deres base. Den er altså ved at drop. Ja, yeah, it's going down, som man kan høre i nogle sange. Og vi ser en midlane gå ned her. Midsøt går ned og åbne en hippetop på midlane. Og de skal... Og vi ser en Mikmar bliver taget ned rigtig hurtigt her. Vi ser Kritz egentlig også blive skubbet hurtigt væk. Mikmar er stadig i form af forfrask egentlig taget... Alistar ned her. Og... Vi ser stadigvæk, nu ser vi Singularity til at sige, nu skal vi altså skubbe den her kamp her. Og 30 minutter ind i spil, er det der 4 mand nede for Horsens Esport, der er beskrevet GGVP i chatten. Og Mathias, den her kamp her, så får vi i hvert fald set et Singularity-mandskab,
der fuldstændig demonstrerer, at de går efter en førsteplads i LCD igen. Ja. Yeah. Det er kort og præcis. Jamen, de var lige så varme som Anivia og Køli, fordi det var godt nok rimelig sikkert kørt hele vejen igennem. Og jeg er altså virkelig imponeret over den måde, at de får lavet deres rotation på. Igen, sætter de her fire mand dives op på sidelines. Og det er meget, meget koordineret. Og de bliver ved med at gøre det. Så spørgsmålet er, om vi har nogle teams, der har et modsvar til det her. For det kræver altså, at du virkelig får sat nogle gode TP wards op, så du kan counter TP på det. Men i den her situation her, det var det, du sagde med, at de havde set Fjord var i gang med at komme tilbage til Lena. Han kunne ikke bare sætte TP op her. De har Lindops, der TP'er nede bag, og så kommer de altså tilbage på en 2-0 Tristana, som egentlig bliver first blooded. Ja, ved du hvad, det er rigtig fint fortalt om, og når man så egentlig bare sige, at med det samme Singularity nede botlane puttede alle fire mand dernede, plus at TP'et dernede oveni med Lindops nogle minutter før, jamen altså, det er jo også bare et tegn på, at Singularity på en helt anden måde vil opgive nogle momenter og frekvenser i gameplayet. Og så kan man sige, optimere andre momenter i gamet. Altså det her med at lænde sig til at pære ned i botlane. Det er ikke særlig mange toplanders, der gør det. Forstået på den måde. Der er ikke mange, der tør at miste 1-2 waves toplane for at pære ned i botlane for at få 2 assists. Så mener folk ikke, det er worth. Men det er så meget worth, fordi de fik momentum. De fik en Drake oveni. Ja. De fik rigtig mange ting. Så guys, dem der spiller toplane, vær ikke bange for at prøve at pære ned i botlane. Ej, det er well executed, det der. Det var det, og jeg må egentlig bare sige, at jeg er meget begejstret for Singularity's gameplay. Jeg synes faktisk ikke engang, at det er fordi, at Horsens, de var sådan... Jamen altså, Mathias, tag mig på ordet, men jeg synes faktisk ikke engang, at det var fordi, at Horsens, de var bad. Altså, nej, de blev ikke udstillet. De blev ikke udstillet i landing phase, og... Nej. Altså, one versus one er der ikke noget her, men der er altså lige et ekstra lag på Singularity, der gør, at de tager sejren hjem her. Og det er den her decision making med, at når hvordan sætter vi op til det objective? Og vores objective er ikke bare for kills. Det er et biprodukt af det, de egentlig udfører. Og det er, vi skal have bot tower her. Vi skal have det først. Vi har altså en botlane, der ikke har det for godt. Vi får shoppet ind midt. Vi får call jungler ned. Vi sætter op. Vi har vision. Vi har allerede prøvet vision en halvanden minut i forvejen med pings, hvor de skal stå. Og så executer vi. Og der er ikke noget modsvar på det, fordi når du har din midten ender med ned, og du har din jungler med ned. Ja, men endelig mit team kan godt TP ned, men så i det tilfælde vil det stadigvæk kun være 3-4. Så hvis du er det proaktive hold, der laver det play, så i 70-80% af tilfældene, hvis det bliver modsvaret, så vinder du alligevel. Ja, så. Det er rigtigt. Jeg vil så bare også sige det her med, at når der er man TP ned botlane, så er det også, man skal være klar på det her med, at man skal gøre nogle ting. Altså, man skal ikke bare TP ned og så tænke, okay, jeg kan bare laste lidt nogle kills. Han gav jo begge kills til Minjai. Ja. De vidste, hvad for den gameplay, de ville have. De ville have Minjai foran. Minjai, han kom jo bagud efter et rigtig, rigtig flot first blood af Fortius og PlayStation. Man må egentlig bare sige, at de spil faktisk landing phase flot Fortius og PlayStation. Men bare det her TP ned botlane gjorde det altså rigtig godt. Men man skal ikke bare tæppe ned botlane, som man vil, ikke? Altså, hvis man bare skal have minions, så skal man ikke tæppe ned botlane. Det er ikke det, jeg mener. Jeg mener det her med, at nogle gange skal man også tørre ofre noget for at få gavn på længere sigt. Ja. Mathias, jeg kårede en MVP sidste kamp. Kan du ikke kåre en MVP for hele serien? For hele den her serie i dag? Jeg vil sige, at rolighed får ikke MVP'en i det her game her. Linops. Drucklet lidt i landing phase her, men var rigtig, rigtig proaktiv i hans TP. Jeg synes, Minjai var neutral. Han var ikke shiny, og det skal han absolut heller ikke være. Det er tegn på en god ADC. Pedersen laver nogle virkelig fede ganks. Så jeg står tilbage med 2 nu her. Ja. Jeg synes, at Anivian var the go-to champion. Raxxon var spilleren i det her game her. Der var Walls, der var Altis. Og holder sig egentlig i CS, selvom han var chunket ned på 20% HP i første, hvad det hedder, inden første back. Og alligevel kom ud med 10 CS lead på det punkt. Ja. Så vi kan egentlig sige, at Raxxon han egentlig er seriens MVP, eller ja. Er det bare for den sidste kamp her, eller ikke? Det blev seriens MVP. Rolighed tager han i første, men Raxxon med en hard contender i game 1. Så summen med de to kampe her, jamen så tager Raxxon den.
Yes, og med de ord, så er det egentlig, at Mathias og jeg kan egentlig sige, at vi har set en meget, meget eksplosiv og meget, meget sjov serie. Altså over to kampe, så er det egentlig, at selve gameplayet varede faktisk kun 55 minutter. Så det betyder, at vi allerede er færdige her kvart i ni, og det betyder, at så en gammel mand som mig kan nå at putte sove lige om lidt, ikke? Jamen, det er det. Worth. Men jamen, jeg vil i hvert fald på LCD's vegne og på Mathias og jegs vegne, og så vil vi egentlig bare sige tak til alle jer, der kom i dag, og så vil vi egentlig sige, at vi ses igen i morgen, når der er en ny kamp. Og den kamp, der bliver spillet i morgen, det er, skal vi se her, hvis det ikke husker galt, så er det Good Game Esports imod Roligan. Damn, det er ugens kamp. Ja, det er ugens kamp. Og det er ugens kamp. Man kan i hvert fald sige, at der er to ting, der er lige nu. Det er, at Roligan, de er faktisk egentlig tabt i sidste uge. 2-0 til Serb i Esport. Så de skal egentlig have sådan det, der kaldes en revenge, ikke? Altså komme tilbage på sporet. Og så er det egentlig, vi har Good Game Esports, som også tabte 2-0 i sidste uge. Så nu ser vi i hvert fald, hvem der er med i toppen i LCD. For hvis Roligan taber, så er det altså, de er mange point bagud i forhold til Singularity oppe i toppen. Og ja, hvis det er Good Game Esports taber, så er det nogenlunde det samme, ikke? Så det er meget gældende for toppen, det her. Ja, det er, hvis de skal hænge med derop, så er det altså med at gå ud og tage en sikker 2-0 sejr i morgen. Altså, det, hvis man går ind og kigger på scoreboardet ind på hjemmesiden, jamen så kan vi faktisk se, at Horsens har altså tabt to series, men ligger lige på point med Good Game Esports. Altså, de har begge to 7 point, selvom de har tabt to serier, og Good Game har altså vundet 3 serier. Og hvordan kan det gøre? Jamen, det er så fordi, at når man går ud og tager 2-0 series, så får du altså 3 point kontra kun at hive 2 point hjem på en 2-1'er. Yeah, jamen, hvad det hedder, du lige inden vi helt runder af, du snakker om, at vi skulle se Horsens hold her, som ligger nummer 3. Hvad synes du egentlig, at konklusionen er på det, i forhold til deres position? Jeg synes faktisk, det var bedre. Altså, hvis der er med kigger kontra sidste år, så er det her et meget bedre team. Mm. Jeg mener så, det Mikmar, måske ikke det havde hans bedste serie i dag. Jeg kan i hvert fald huske, at han sidste gang, jeg så ham, der havde han nogle rigtig gode games på Cassiopeia. Og derfor er det jo egentlig fortrøstningsfuld med hensyn til Horsens. Jeg er meget glad for at se deres progression, fordi generelt individuelt synes jeg egentlig, alle sammen, de udvikler sig. Mm. Jeg mener, at Virgo helt klart har en Fiora, der er i superklasse, men der mangler stadigvæk nogle ting, såsom at, jamen, vil sige, få lidt mere nogle plays ind. Vi så Kritz være nede botlane i længe uden at gank, og når det var han gank, så kunne han ikke få sat det af. Så jeg mener, at Kritz' gank, hvad kan man sige, de steder, han gerne vil gank, det var måske ikke det rigtige sted at gank. Men igen, hvor kan han så gank hen? Kan han gank en Nivea midlane, der bliver pushet tilbage de første 6 levels af sejren? Men altså, kan han gå ind og fight op en Olaf early game? Nej, det kan han som sådan heller ikke. Så det var et svært game at spille Jax, det her. Men jeg synes faktisk egentlig, at det her Horsens hold, det er lovende. Og det betyder altså, at de muligvis stadig kan være med i den her famøse top 4. De har altså stadig gode point, de har suget ind nu. Men jeg vil gerne lige, at Viggo er en, man skal holde øje med. Jeg tror altså, han udvikler sig til at være en regulær nihus, når det kommer til det her sideline split push, som han mester til perfektion. Og det, altså, der var tendenser til det, men det kræver altså bare, at hele holdet også er klar på at spille den spillestil. Men ja, lad os da få rundt af for i aften, og så ses vi egentlig i morgen. Til hvad der nok må være hver ugens kamp, når det kommer til ligebyrdige hold her. Hmm. Jamen, der er ikke så meget at sige. Vi ses i morgen, guys. Klokken 19. Same place, same time. Vi ses.